Om små 2 måneder er sommerferien over os, og et af de første ferietegn er videopremieren på komedien Sommerlejr. Den ser vi på senere i dagens Troldspejl, som for øvrigt også er det sidste her i foråret. Men vi begynder med et møde med forfatteren Dennis Jürgensen. Han har skrevet en lang række af de sidste 10 års mest læste børne- og ungdomsbøger, og han er specialist i en særlig blanding af gys og humor, men nu vil han ikke nøjes med at skrive bøger. Vi mødte ham dagen efter den sidste optagedag af filmen Sidste Time, som han har skrevet manuskriptet til. Starten på historien går ud på, at der er 7 gymnasieelever, 7 3.g'er, som bliver indkaldt til et mystisk møde. De får besked på at møde op en sen fredag eftermiddag på deres gymnasie. Og de sætter sig til at vente, men finder snart ud af, at der dukker ingen lærer eller nogen autoriteter op. Og så går der ikke særlig lang tid, så finder de ud af, at de er spadet inde, og at der er en sindssyg morder, der stræber dem efter livet. Det er udgangspunktet i filmen. Det vil sige, det er altså et ægte gys, en typisk dansk film? En typisk dansk film, ja, som vi har set masser af i forvejen. Nej, vi har netop forsøgt at lægge os op af den amerikanske tradition med moderne gyserfilm, hvor vi først og fremmest prøver at basere historien på det psykologisk uhyggelige frem for effekterne. Og kameraet klar? Værsgo. Tak. Altså, det er ikke nogen splatterfilm, men der er effekter i filmen, fordi det er der jo altså i moderne gyserfilm, men altså, vi har først og fremmest baseret os på at få uhyggen frem fra ketchupen. Filmen er jo en slags eksperiment i at lave en low-budget film, det vil sige, at vi har lavet den lynhurtigt og på et meget lille beløb. Og det er jo også nogle af de forbilleder, vi har taget, som eksempelvis Maskernes Nat og Motorsavsmassakren, der har det til fælles, at de er lavet på kort tid og for få penge. Og det er det samme forsøg, vi har gjort her. Jamen, er der nogen fordele ved at ikke have penge? Nej, men det gør, at man må strukturere historien på en anden måde, og at man må ligesom forsøge at lege med de midler, man nu engang har, og ikke bare kan blive ved med at kaste penge ind i projektet og sige, at vi skal have flere effekter, vi skal have flere dinosaurer og så videre, ikke? Hvad fanden er der sket her, mens du har været væk? Og så, når du kommer ned og går hen imod, går Peter tilbage? Instruktøren er Martin Schmidt, min gamle parallelklassekammerat fra folkeskolen, og det har været virkelig sjovt, at vi pludselig har kunnet mødes igen og arbejde sammen på den her måde. Altså, jeg synes, optagelserne generelt har været præget af en fantastisk energi og optimisme, både blandt spillerne og blandt hele holdet bag kameraet. Og jeg synes, det er fantastisk, som folk virkelig har givet sig selv i det her. Der er special effects rundt omkring, og jeg ved måske ikke lige, om jeg skal røbe dem her, men altså, der bliver jo effekter rundt omkring i filmen. Jeg startede med at skrive, så snart jeg forlod folkeskolen, fordi så var truslen jo, at enten skulle jeg ud og arbejde på sovefabrikken, eller også skulle jeg læse videre, og jeg gad ingen af delene. Så det var simpelthen regulært dovenskab. Jeg fandt ud af, at hvis jeg nu kunne sidde derhjemme i fred og ro og skrive og tilpasse min egen arbejdsdag, så var det ideelle for mig. Jeg satte mig bare ned og begyndte at skrive nogle historier, sendte dem ind og fik dem i hovedet igen, som de fleste prøver. Men jeg blev altså så stædig, så jeg blev ved. Og i løbet af 3 års tid, så lykkedes det altså at få udgivet min første bog.
Altså, jeg synes, det er spændende med det uhyggelige, de mørke sider af tilværelsen, og fordi vi lever ligesom med det, med gyset, lige så vel som vi lever med humoren. Altså, jeg mener, det er nogle meget basale ting i os, at vi har det helt tilbage fra, da vi sad omkring bålet, at man skulle have været på vagt over for, hvad der skete ude i mørket derude. Altså, det vigtigste er, at man har en historie at fortælle, og det har altid været for mig det primære, at jeg vil lave en historie, og så ikke tænker så meget over, hvad det er for en type, men at man får den til at fungere og hænge sammen, og der ikke er en masse løse ender, som så læseren sidder tilbage som et stort spørgsmålstegn. Så jeg tænker aldrig på mine læsere, når jeg skriver. Jeg skriver historien, så siger jeg, dem, der vil have den, de må tage den. Men det er ikke sådan, jeg siger, nu laver jeg en bog for de 12 år, eller nu laver jeg en bog for de 30 år. Jeg skriver historien, og det er så det. Det er rigtigt, jeg er sådan blevet flere gange sat i bås. Altså, jeg startede med at skrive ungdomsbøger, humoristiske ungdomsbøger, så havde jeg det prædikat på. Så gik det videre til, at det var sådan lidt mere fantasy, og så kom det så over i gys og gro. Så nu prøver jeg også sådan at slippe lidt ud af den genre. Det er ikke ens betydende med, at jeg slipper den, men altså, jeg vil godt prøve at arbejde i mange forskellige genrer. Og den sidste bog, som jeg har lavet, er en anderledes kriminalroman, så det er ikke sådan, at jeg kun vil skrive gys og gro fremover. Fra Dennis Jørgensen og Sidste Time, som har biografpremiere sidst i juni måned, skal vi over til computerspillene. Her kommer en række anmeldelser til nye spil på PC. Der er godt nyt til alle dem, der med længsel har ventet på at høre nyt fra folkene bag de berømte spil om Guybrush Threepwood og hans eskapader på Monkey Island. Det nye spil hedder Full Throttle, fuld gas, og spillet er ved at komme på gaden i disse dage. Vi har anmeldt denne demonstrationsversion, men da den er fuldt spilbar, er det tydeligt at se, at der, akkurat som i Monkey Island, er tale om et adventure-spil og et af de bedre vel at mærke. Selvom spillet dengang handler om motorcykler og derfor naturligvis foregår blandt rockere, hvor man ustandsligt får bekræftet sine værste fordomme, så er humoren fra de gamle Monkey Island-spil heldigvis bevaret i stor grad. Some joker took my keys. I don't like that. Som spiller har man rollen som Ben, barsk, men retfærdig leder af rockerbanden The Polecats. Desværre er der sket det uheldige for Ben, at han er blevet snydt og bedraget. Nu gælder det så om at finde ud af, hvad der er sket og hvordan, og det gør man ved at styre Ben rundt i landskabet med musen. I fixed your door. Det er alt sammen, som det plejer at være, men der er en sjov ting ved Full Throttle frem for andre adventure-spil. Man kommer ofte længst med at opføre sig stupidt og voldeligt. Hvad med denne høflige gestus overfor den flinke bartender? You know what might look better on your nose? What? The bar. Now don't mess around with me. All right. I got your keys, but I don't know nothing. Efter at have overtalt bartenderen til at udlevere nøglerne til ens motorcykel, er man parat til at køre sig en tur. Uanset hvad man gør, vil man herefter ende i en duel med en anden motorcykelentusiast. Her skifter spillet totalt karakter og ligner mere et almindeligt actionspil. Det gælder om at give modstanderen så mange bank som muligt, enten med en skiftenøgle eller med de bare næver. Vinder man, får man nye og bedre våben, som for eksempel denne morgenstjerne. Herefter får man mulighed for at fortsætte sit eventyr i rockerbanden The Cavefish gemmested i en skjult grotte. Her skal man have fat i en rampe, så man har mulighed for at springe over en dyb kløft i ørkenen, og det er i første omgang ikke helt så let, som det ser ud til. Alt tyder på, at Full Throttle er helt på højde med Monkey Island-spillene, og går man med en skjult, ubehøvlet og usoigneret personlighed med løssiddende næver, så må dette spil lige være sagen.
choice when trouble's riding your back so tight it makes the leather squeak. Sometimes you outsmart it. Sometimes you outfight it. Little Big Adventure er også både et actionspil og et adventurespil, og det er ikke så småt, som titlen antyder, for det fås udelukkende på CD-ROM. Men det gør til gengæld også, at spillet har en utrolig flot grafik, lyd og musik. Spillet tager sit udgangspunkt på en fjern planet, Twin Sun, sådan hedder den, fordi den har to sole, som på mystisk vis er delt på midten af en mægtig bjergkæde. Planeten bebos af fire forskellige arter, men den onde diktator, Dr. Funfrock, har taget alle planetens beboere til fange på den ene halvdel, hvor han styrer dem med hård hånd. Opfører man sig ikke korrekt, bliver man sporenstregs smidt i fængsel, og det er også her, man som spiller starter i skikkelse af en lille mand med hestehale, Twinsen. Som i alle andre af den slags adventurespil, skal man redde planeten fra det onde selv. Little Big Adventure er specielt på den måde, at man kan styre Twinsens opførsel i fire forskellige temperamenter. Han kan være neutral, atletisk, aggressiv eller lumsk, og han har forskellige muligheder alt efter, hvilket temperament han befinder sig i de forskellige situationer. Selvom Little Big Adventure er flot og gennemført, har det dog en væsentlig og særdeles irriterende detalje. Spillet lærer sig selv i bestemte situationer, men man kan ikke gemme det, når man selv har lyst, og derfor er der meget lang vej at spille, hvis man begår en fejl og Twinsen dør. CD-ROM-teknologien har gjort, at grænserne mellem, hvad der er et spil eller en bog eller et leksikon, er ved at blive mere og mere udvisket. Vi har set på en række af de nyeste, såkaldte seriøse CD-ROM-programmer. I hælene på Don Bluths tegnefilm Tom og Lise er der udgivet en CD-ROM med H.C. Andersens historie bygget over tegnefilmen. Der er faktisk tale om en bog på CD-ROM, og man kan bladre i eventyret fuldstændig vilkårligt. One night, as Thumbelina gazed through her bedroom window. Hvis man kan forstå engelsk, kan man vælge at få historien læst op af fuglen Giacomo, eller man kan læse den selv. Mange af sangene fra tegnefilmen er med, og i de fleste tilfælde små animerede sekvenser til. Andre steder kan man komme ud for at skulle farvelægge en tegning, eller lave et lille puslespil som her. Thumbelina er et ganske vellykket forsøg på at lave en multimedia CD-ROM, bare en skam, at den kun fås på engelsk. Time Warner, som står bag Thumbelina, har også ansvaret for denne multimediaudgave af Prokofievs berømte musikalske eventyr om Peter og Ulven. Helt i ånd med musikkens idé får man en komplet gennemgang af, hvordan et symfoniorkester er bygget op, hvilke instrumenter der repræsenterer hvilke dyr osv. It had been a long, cold winter, and the warm sun and fresh, cool breeze were exactly what Peter needed. I'm out of here. Selve eventyret er bygget op som en forholdsvis almindelig bog, hvor man frit kan bladre fra side til side. Det hakker dog historien og fornemmelsen for musikken noget op, og derfor kan det anbefales at lade historien køre automatisk fra den ene ende til den anden. Skulle man blive træt af at se på denne noget primitive tegnefilm-efterligning, så medfølger der heldigvis en almindelig CD med hele lydsporet fra CD-rommen, som man kan bruge i en almindelig CD-afspiller. Suddenly, Peter tugs on the rope. Which of course awakens the wolf. Toer og efterfølger til succeser plager filmmarkedet, for som bekendt er det sjældent, at efterfølgerne når op på originalens højde. Hidtil har vi på tegnefilmfronten været forskånet for den slags, men nu er der også begyndt at komme tegnede toer, og den første er fra Disney. Den onde visir fra Aladdin, Jafar, vender tilbage i en ny film, der ikke får premiere i biograferne. Den kommer kun på video. Det her var altid idé, Jago. Tak. Åh, du skal ikke takke mig. Helt ærligt. Sultan! Er det smal? Aladdin!
meget stærkt ord. Aladdin! Hjælp! Dig ordner jeg senere. Kom så til. Se der! De er fanget på klipperne. Når de stopper så... Hvad? Kender jeg Bismal til magi? Fam sultanen! Hold fast, sultanen! Vi ryster med nu! Jafar vender tilbage er lavet af helt andre tegnere end den oprindelige Aladdin-film. Den er ikke lavet i USA, men på Disney-filialer i Australien og Japan. Og det kan man altså godt mærke, for selvom den underholder rimeligt, så er den kun en bleg skygge af den rigtige Aladdin-film. Det samme gælder også for en anden toer, der også kun udkommer på video, nemlig fortællelsen af Landet for længe siden. Landet for længe siden 2 er flere historier med dinosaurusbørnene fra den første, og her drejer det sig også om en film, der er tegnet af helt andre mennesker end originalen. Se! Blandt tegnefilmfigurer er Asterix, den der har optrådt i flest efterfølgere gennem tiden. Den nyeste Asterix-tegnefilm er lavet flere forskellige steder i verden, blandt andet i Danmark og i Tyskland. Og den er meget frit bygget over albumet Asterix opdager Amerika. Det er den syvende film med den gæve galler. Pontiac, Ding Gang, Goody! But where are we, Getafix? I believe this is the secret land of Indus. If so, these natives must be read... Indusans? No, I think you'll find they prefer to be called Native Americans, Asterix. Keep your nose to the ground, Dogmatics. Hello? What's that? Oh. Huh? Dogmatics! The end is nigh! Ah! Huh? The sky's falling on our heads! My two tarties, it's a girl! Gore always helps a lady in distress. ETA, any minute now! Minnesota Saginaw. Somebody else is talking funny. Oh, sorry. Do you speak English? Big one in Coca. We go. Den nye Asterix-film har først premiere i de danske biografer til juni måned. Mens det for Aladdins og Landet for længe sidens vedkommende er lidt underligt med en efterfølger, så er det helt naturligt med Asterix, for Asterix-universet er lavet til at fortælle flere historier med de samme figurer. Dagens sidste videofilm er noget så overraskende som en etter, og så til med en premiere på video. Komedien Sommerlejr handler om en gruppe amerikanske børn, der er godt trætte af, at deres forældre altid sender dem på sommerlejr, som er meget skoleagtig, i stedet for at lade dem bruge deres ferie, som de har lyst til. Så da de støder ind i en forhåndværende dramalærer, overtaler de ham til at snyde forældrene til at tro, at de skal på hver deres helt specielle sommerlejr, og så kan de ellers tage afsted på egen hånd. Mr. Himmel, Dennis Wozniak.
Binary Pines Computer Camp. They're expecting you. Come on in. Hey, nice sweater. In today's job market, you've got to master the skills of tomorrow now. For instance, 379 of the Fortune 500 companies use exactly the same Novell NetWare release that we teach. Here, Mr. Gutowski. Of course, you should know that our Trish takes her precious horses pretty seriously, so... Acting, Dad. This is theater camp. Caitlin goes to writing camp. Of course. It does sound interesting, Jersey. But she's been so happy at Lake Broadway, and I think it's, I don't know, prestigious. Oh, it is fine program, Mrs. Prescott. More than other craft. But how deep can you go in 6 weeks? At Camp Sleekaway, we believe there are no fat people. There's fat and there's people. Look, whatever dumb diet you guys use, it won't work. She's right. Diets don't work. Chocolate cake works. Well, it sounds like a hell of an operation, Savage, but as I said on the phone, Zachary will be going back to Camp Steelgrave. Well, Mr. Dell, if you're happy with Weepy's results, I won't waste your time. Weepy? Just a nickname Sergeant Steelgrave picked up in Nam. Isn't that interesting, Morris? You should look up interesting in the dictionary, Dad. Morris. You know, Morris, if you were an ordinary kid, it wouldn't matter so much, but you've got such... potential! Dramalæren med de gode forklædninger spilles af Christopher Lloyd, bedst kendt som den gale videnskabsmand i Tilbage til fremtiden-filmene. Nummeret lykkes, og her er nu et glimt af, hvordan sommerlejren kommer til at udvikle sig. Honey, this one's from Morris. Oh, read it out loud. Dear Mom and Dad, I'm having a great time at computer camp. You were right, Dad. I'm learning lots of valuable skills for the future. We're currently hard at work on some challenging high-level computer simulations. Scramble the jets. We're taking out Milwaukee. Minneapolis! Milwaukee! Minneapolis! Milwaukee! Grandma lives in Milwaukee. Milwaukee! You wouldn't believe how hard we work up here. We really get hungry. So they always feed us a long, long lunch. Today's July 4th, but don't worry, Mom. We won't be playing with caps or sparklers. We'll probably just sing some patriotic songs and watch a film strip about the Declaration of Independence. Sommerlejren får naturligvis ikke lov til at fortsætte på den måde, og der opstår mange problemer hen ad vejen. Filmen er ikke dybt original, men den er fyldt med sjove scener, og så er den bestemt ikke særlig pædagogisk. Vi slutter Troldspejlet med et par korte nyheder. Spækhuggeren Keiko, der spillede hovedrollen i Befri Willy, har det bedre, og når den er rask, bliver den formodentlig sat fri. Godt nyt, også for alle dem, der har glædet sig til den lovede toer om Willy. Noget af det bedste i Flintstones-filmen var kulisserne og rekvisitterne, for eksempel de særprægede foddrevne biler.
Bilerne blev bygget i fuld størrelse, og nu er de taget på verdensturné. I denne uge er de kommet til Danmark, og i dag, lørdag og i morgen søndag, kan man se dem på Custom Car Showet i Forum i København. Blandt sommerens biografpremiere er der masser af guf. I den tredje Batman-film har en ny skuespiller overtaget titelrollen. Det er Val Kilmer, der er overtaget efter Michael Keaton. Blandt skurken i den nye film er Gækkeren, som spilles af Jim Carrey, kendt fra The Mask. Who is Batman? Chair. I saw the signal, sir. I've left Wayne Enterprises en route to the Batcave. Can I persuade you to take a sandwich with you, sir? I'll get drive-through. Let's start this party with a bang! Like the jacket? It keeps me safe when I'm jogging at night. Batman 3 kommer til august, men inden da kan man møde Jim Carrey i en anden rolle, som en af de to utrolig stupide fyre i Dumb and Dumber, en komedie, der vist er noget af det mest idiotiske, der længe er set. Og her er så det første glimt af en ny dansk tegnefilmstjerne, Jasper, bygget over Stefan Fjeldmarks børnebog. Men den film går der nok et par år, før vi får at se. Og hermed er Troldspejlet slut for i dag og for dette forår. Vi ses igen til september måned. Tak for nu, og god sommer.